Hej og velkommen indenfor endnu en gang. I dag igen, så skal det ikke handle om mig, men det skal handle om en pakke, som jeg har fået. Der skal være en iPad Retina, regner jeg med. Jeg vil sige det rigtigt, en iPad 3 i hvert fald, en iPad Retina 3, skråstreg 3, ikke? Hvad folk kalder den i hvert fald 3, ikke? Selvom der selvfølgelig ikke er særlig meget forskel, det er bare skærmen, og det er egentlig primært det, og så måske den er lidt hurtigere, så er det også det. Men lad os lige starte med at flytte tastaturet, så får jeg lige den her ind. Sådan ser pakken i hvert fald ud i pt. Jeg har slet ikke åbnet eller set den nu. Så derfor kalder jeg den vel en unboxing, fordi jeg har slet ikke åbnet. Jeg ventede faktisk på at jeg kunne komme hjem, og så jeg havde fået den tidligere i dag, før jeg tog afsted. Men jeg ville simpelthen lige vente, og simpelthen lade jer se imens jeg unboxer den. Jeg har valgt en lidt mindre skarp kniv i dag. Det kan godt være, det er lidt voldsomt tag at tage, at den er virkelig ikke særlig brugbar en kniv her. Men man skal jo være sikker på, at den ikke smadrer den, ikke? Så ja, lige kan få den op. Bare lidt plastik. Et eller andet beskyttelsesmiddel, hvor den ene er gået. Det er godt, nej. Det er fint. Nå, videre. Og boksen. Og her kommer han så med et SIM-kort fra 3, som jeg har bestilt nu. Og skal vi se her, så også lige et mobilnummer og alt det der. At skifte og sådan noget. Regninger, og så bare en tom kasse. Lad os komme hen til den her super lækre iPad. Jeg glæder mig eddermame til at bruge den, og ja, alt ved den er fantastisk. Jeg skal bare lige have købt et cover til den, og så tror jeg i hvert fald, jeg bliver super glad for den. Den er super fed, bare indpakningen er jo mega nice. Nå, lad os få den åbnet, i stedet for jeg sidder mig og slikker på den kasse her, og ikke den jeg skal bruge. Jeg vil iPad'en. Forresten så vil jeg sige, at jeg er faktisk super tilfreds med den computer der. Jeg fik unboxet og købt den. Fandme hurtigt til at starte op. Jeg tror den tager fra start, altså bare fra helt slukket, og jeg lige startede den. Det tager 4 sekunder. No shit, 4 sekunder. Jeg tror ikke det tager mere. Så er den simpelthen i gang og klar til at bruge. Mere tilfreds kan jeg ikke bruge. Nå, nok om det. Det er en 16 GB. En 16 GB iPad. Jeg kunne ikke rigtig se, hvorfor jeg skulle købe den store 64 eller 62 eller 63, så jeg kan ikke huske det præcis. Men den største, jeg købte en 32 GB iPhone, dengang jeg købte den. Og jeg vil sige, jeg synes det var mere end rigeligt. Mere end, jeg får aldrig brugt de 32 GB der. Men det kan godt være, en iPad, den bruger du bare at hente flere film over på og sådan noget. Men det vil jo op til den enkelte. Her. Der kommer iPad'en ud. Lad os se, hvad den... Og jeg valgte ikke en mini, fordi at jeg har det sådan lidt. Hvorfor en mini? Hvorfor? Fordi så er vi igen over på en iPhone noget. Altså skal du have en iPad, så skal det også være en iPad. Det skal jo være en iPad. Det skal jo ikke være en mini eller et eller andet fancy noget. En iPad, det er en iPad. Det skal ikke være noget lignende en iPhone, fordi så er jo lige så bare købe en iPhone. Jo. Så er det min i hvert fald med en indstilling til den. Men her er den i hvert fald, og ja, den er faktisk pænt tung, vil jeg sige. Faktisk okay tung endda. Mere end rigeligt. Det er super lækker, super lækker. Jeg lader lige plastikken blive på lige pt. Og får den her, alt det her folder ting ud. Lad os se. Så er den her. Super lækker kasse også, selvfølgelig, som altid. Mega lækker. Brokker mig i hvert fald ikke. Og den lille stik der. Og så står der selvfølgelig, hvordan du får den ud af alt det der. Så er der klistermærker. Så den fokus. Klistermærker til den. Og der er velkommen til iPad og en masse brugsanvisninger. Lad os lægge det her ned igen og komme videre til næste del. For fanden. 2 sekunder. Kan I forvirret? Sådan der. Så er der en oplader til den. Og det ligner faktisk
en iPhones oplader. Nej, iPhone 5. Jeg har ikke en iPhone 5, men jeg synes at den ligner lidt. Ja, en oplader, det er en oplader, ikke? Så er der den gammeldags her. Og den her. Jeg synes faktisk det er lidt skuffende. Den jeg købte en ved siden af sådan en her. Den gik faktisk rimelig hurtigt i stykker. Jeg tror jeg havde den ingen tid. Jeg tror jeg havde den i en uges tid eller sådan noget. 2 uger måske, og så gik den i stykker. Jeg ved ikke hvad der gik galt, men der var i hvert fald ikke helt galt. Men det var selvfølgelig heller ikke købt hos Apple. Men alligevel så synes jeg altså det var lidt irriterende. Og så har mange af ledningerne, de har ligesom den her ting med, at de altid går op her. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der har det problem, men den går simpelthen op her, og så træver den sådan helt op. Og så dur den bare ikke længere. Og så skal du ud have en ny alligevel. Så, ja. Nå, men lad os se, der tror jeg, det var det faktisk. Men ja, det var det. Og tak for, at I så med, og jeg håber, I ser med næste gang igen. Hvad jeg nu finder på næste gang. Men ja, det var det. iPad 3/Retina. 16 GB. Så ja, det er godt. Vi ses. Hej.